Kjærsgaard vil komme på banen og holde sig klar med Lise Ford. Kjærsgaard vil vente og komme ind på banen efter Katja Christensen til at komme til Pedersen senere start nummer 66. Ikke for tæt, så du må gerne komme lidt. Det er selvfølgelig godt at spørge, om vi laver det her motion på det. Fase 23.